Giv mig sne. Giv mig hunde. Så kan I for min skyld beholde resten. Knud Rasmussen er en af Danmarks store helte. Gennem tre årtier står han i spidsen for adskillige polarekspeditioner. Og det var selvfølgelig med stor risiko for at få liv og lemmer. Knud Rasmussen sætter Danmark på verdenskortet som polarforskernation. Og hans ekspeditioner har afgørende betydning for, at hele Grønland bliver dansk. Men succesen har en pris, og den betaler familien.